Hej og velkommen til noget Minecraft. Sidste gang der var I i gang med noget. Ja, det kan jeg faktisk ikke huske. Ikke andet at vi fandt det her. Med alt det her gærlige kul. Kul. Der er faktisk meget kul her. Hvor er det? Ja, jeg lod verden om efter jeg var fejloptagelse. Jeg synes jeg ikke kunne forstå, at der ikke var noget lyd, men vi fandt ud af efter. Vi fandt ud af det efter et stykke tid. Så du har en fejl med mit optagelsesprogram, var det? Det er så det sidste kul, der er. Så var der også noget der. Måske skal jeg også finde noget sten. Og en sten, okay. Nej, det har jeg ikke. Jeg starter med en startkiste, tror jeg. Så. Og mere kul. Hvor meget kul er der helt seriøst? Hvor meget kul? Hvor meget kul er der lige? Det er så sygt. Nå. Okay, skal det godt være noget. What the fuck? Det kan være, at mor jeg optager. Nogle gange kan den ikke klare det. Hvis jeg nu ikke, når jeg spiller multiplayer, så begynder den at lægge af helvedes tid. Når jeg begynder at optage. Det er så sygt i hovedet, når jeg begynder at spille multiplayer. Så det kan godt være, at der ikke kommer noget multiplayer i noget tid. Ja, fuck det. Så er det nytårsaften i morgen. Jeg nåede ikke at få lavet et nu har jeg fået lavet en lille kalender. Nu jeg ikke. Ja. Nu er jeg seriøst ikke. Nu er det, jeg siger det. Der er sgu meget kul. Vi fandt kun 15 kul derovre. Altså over ved det første sted, vi har kul og sådan lidt. Jeg tror, jeg tager noget sten med. Der. Der. Der skal jeg have noget sten. Nå, vi skal også have en farmopkørende der. Det er så sygt, hvor meget birketræ der er. Det er så sygt. Hvor mange har vi her? Vi har 6.003 buske. Vi har 5 buske. Og vi skal lige have noget mere træ. Jeg kan godt lide det her træ. Altså i den her teksturpakke kan jeg godt. Så skal jeg ikke lide det. Ellers så hader jeg det af helvedes til. Ja. Træ, så hader jeg bare alle træ. Altså mit yndlingstræ, det havde jeg i den her teksturpakke. Jeg kan prøve at vise hvorfor. Derfor, ikke? Så når det er, at jeg laver det om til flanker, så kommer det der. Så vil jeg hellere have det her. Ja, så vil jeg hellere have det her. Det er meget pænere, for at sige det. Meget pænere. Og hvorfor jeg har en PC? Ja, må jeg godt lide at have det. Det er sjovt at have. Mange Minecraft der.
så om alle mulige ting til mig og sådan noget. Fucking sygt. For eksempel lige giver mig alt muligt diamond og sådan noget med det er. Det er meget sjovt. Har jeg ikke en seng? Har jeg ikke en seng? Har jeg ikke en seng? Nej, det har jeg ikke. Det er bare lige den der. 1, 2, 3. 2, det er dynen, og her er puden. Tag til mig. Jeg kan faktisk med. Og hvis I kan have nogle ting i optagelsen, så er det bare en stor person sidder her bag. Og så spiller jeg noget Diablo. Og nej, han har ikke nogen YouTube-kanal, bare for at sige det. Hvad fanden er det? Er det nogle af de nye blomster? Fedt. Jeg håber, der kommer dollarregn. Blinke i lamperne skal jeg... Jeg har kraftigt dem på hjernen. Det er så irriterende, når jeg har dem på hjernen. En, to. Ja, jeg tager det hele. Okay, hvor mange har jeg? Jeg har 11. Bam! Den. Ja, jeg kender en lille til trækken på et hug. Nogle gange så virker det ikke. Så kommer bagfra sådan. Bam! Sådan der. Slå mig i ryggen. Hvor så er det sådan, om du kommer sværd direkte ned i den. Ah, fuck. Du skal op over den der, så sværd direkte ned i den skød. Bare flins den op og massakrere den og undersøge den. Og så videre. Hvis jeg spørger, hvor mange år jeg er, så er jeg 11. Bare for at sige det. Hvor er det perfekte sted? Hvor er det perfekte sted? Fuck, jeg slår med en dyne. Okay. Et, to, tre. Jeg har aldrig været helt så syg hovedtypekur, har jeg ikke. Og I må gerne skrive, hvad jeg skal optage næste gang. Og jeg skal videre på den her let's play med tid mere. Og noget. Ja. Vi skal se. Okay, der er en ko. Faktisk 2, 3. Okay. Stop. Her. Der. Nå, jeg skal til at gå, så